De må ikke spille violin her. Jeg må ikke spille violin her. Nej. En lille violin. Nej. En lille bitte violin. Nej. Jeg har jo sagt, at jeg ikke må spille violin her. Herr Springstallmeister. Ja? Kan de lide piger? Må jeg være for i? Han kan lide piger. Kender de min søster? Har de en søster? Han spørger, om jeg har en søster. Vente lidt. Pas på. Pas på. Søster! Ja! Søster! Ja! Kom, søster! Nej! Goddag, unge dame. Hvem er de? Jeg er min søster. Nå, det glæder mig at hilse på dem. Tak skal de have. Må jeg få lov at låne den lille violin? Smukke mand. Gerne, smukke dame. Tak skal de have. Så skal de få en kys af mig. Må jeg være fri? Jeg er gift og har 8 børn. Så skulle de skamme dig. Morer de dem godt? Nej. Morer de dem slet ikke godt? Nej. Jeg kan godt lide deres ansigt. Må jeg trykke deres hånd? Tak. Det er dejligt at se dig smile igen, min pige. Ja, han er morsom. Det er Martin. Det er vores melodi, han spiller, onkel Hans. Det er Martin. Kom, værsgo. Så Bodil, tag det nu roligt. Vi ved jo, Martin er død. Vi har jo fået det officielt bekræftet, ikke? Hvad skulle han også i en cirkus? Jeg kan ikke se, at han ligner Martin. Jeg kan kun se en mand med hvid maling i ansigtet. Jeg ved det, er ham. Ja, nu kan vi blive og snakke med ham. Så kan du se, at du har taget fejl.
Kurt, du bliver faktisk bedre og bedre. Synes du? Det glæder mig. Var hun der nu igen? Nej, det var ikke noget. Du er jo fuldkommen besat af den fyr. Røv. Alle taler om det her. Nå, og hvad så? Jeg finder mig ikke i det. Du. Ha! Der er han. Skal jeg tale med ham? Nej, jeg vil selv. Et øjeblik. Vent et øjeblik. Martin, det er jo dig, ikke? Du må da kende mig. Det er Bodil. Men det var jo også vores melodi, du spillede. Jeg tror, han må forelægge en misforståelse. Jeg føler mig sikker på, at jeg aldrig har set dem før.